Ja, jeg er alfahannen, partyleaderen i vores nørdeparty her, og jeg skal bringe os til sejr. Jeg må ikke lide en fjols. Nej, det går ikke. Jeg hedder Danny, og jeg spiller en 80 Mage. Vi skal vinde det her program. Jeg er Lego. Jeg er med i dette program for at hævne de fortabte sjæle hos mit folk. Jeg er Kenneth. Jeg er blevet invited til den her gruppe, uden at vide, hvor vi skulle hen. Vi er fra Frederikshavns assholes, og den eneste grund til, at vi er i dag, det er for at smadre de fucking computernørder. De skal ikke tro, de ejer hele skolen. Velkommen til Fort Ky i Klee. Jeg er, som I alle sammen ved, Peter Smeichel. Og i dag mangler vi den vidunderlige, den smukke Camilla Ottesen, der hun har meget stærke menstruationskramper. Vi vil gerne byde velkommen til 2 hold i dag. Vi har Team Geek, og vi vil gerne byde velkommen til det fantastiske. Vi skal tage i gang. Det handler om at kæmpe om nøgler, som I kender fra spillet. I er indforstået med reglerne. Det bliver hårdt, det bliver fysisk, det bliver brutalt. Nu vil jeg gerne bede jer om at tage tøjet af. Alt tøjet. Vi skal tage tøjet af. Det handler om 500.000. Tag tøjet af. Tag dit tøj af. Det handler om 500.000. Og tumlingen. Vi skal tage i gang med den første udfordring. Følg med. FA. Velkommen til jeres første udfordring. Der er 8 øl, og I er en gruppe, og jeg har 1 minut. Og tumlingen tager tid, og han siger, hvornår I skal begynde. Hvordan skal jeg lige? Okay, klar? Nej. Tiden begynder. Må vi ikke smide det her tørklæde? Nej, så kan jeg ikke se, hvornår jeg er færdig. Okay, tumlingen starter tiden. Sæt i gang. Vi vil gerne byde velkommen til Geeksene. Er I indforstået med reglerne? 2 minutter, så mange øl som I kan. Skål. Hvad finder det her? Vi er allerede på vej med en mana-tight-totem, og vores mana er på fuld. Og vores mana-regeneration er helt fint uden sådan noget. Husk på, I kæmper om en nøgle. Vi får en nøgle nu. Vi har rigeligt med keys i vores keylock. Jeres første challenge er over. Vi kan stort erklære en vinder i dag. FA. Vores mana var jo højt! Hvad fanden sker der? Fucking noobs! Kom her, det finder vi os sikkert. Fuck det, jeg lige var party. Godt. Velkommen, stærke teams. Så det ser ud nu har FA 1 nøgle. Og Geeksene har 0. Så der er dømt konkurrence til tænderne nu. Vi skal i gang med næste challenge. Tak. Og det bliver hårdt. Vi skal i gang. Geeksene går først. I har 1,5 minut. Og tumlingen sætter tid i gang. Vi skal have en op og stå i ringen. Foden skal op i ringen. Du skal stå oprejst. Så. God tid. Sådan. Godt, Lego! Alfa, han er stolt! Her
En gang! Jeg skal køre hjem, det er godt. Ej, det er tæt på. Den kommer jeg lidt fra. FA. Velkommen til den næste challenge. Tumningen tager tid. Det er ganske simpelt. Skål. Sæt i gang! Jeg har den væk! Jeg har pisse mange på høns! Jeg gør det! Er det her? Nej, det er ikke en nøgle. Det bider mig. Og se hvordan hønsene ser ud. I fat, der ikke en skid. Flyt hønsene bare her. Flyt hønsene! Hvor Smør hønsene! Smør dem! Yes. De siger bare her. Men det er tid. Smør hønsene! Tiden er gået. For helvede! Det gik jo ikke så godt for jeres modstandere, så nu er det jeres mulighed for at udligne. Ja, jeg signer vores shaman til at klare jobbet. Jeg er sikker på, at han har styr på Nature's Power Steel. Gør stolt. Jeg vil have elemented abilities. Jeg er sikker Sæt i gang! Giv crowd control på hønsene. Ja, godt crowd control. Nej, jeg er lidt mere vild ham der. Brug noget af dit intellekt og finde ud af, hvor det kan på at smide... Tid, mand! Det er bare critters, det er bare critters. Det bare skal critters, ikke ja. være mange. Du kan one-shot de her ben. Du har fundet den på ben. Ej! Cut!